Altså, der er jo nogen, der siger, at Nordskov, det ligger i udkanten. Jeg siger, så er det jo bare ikke fattet, at jorden den er rund. Ja, hovedsagen er, at Nordskov er en by på vej frem. Det skal stofferne ikke have lov til at ødelægge. Jeg får styr på det her.